Du lytter til novellesamlingen Os når vi er sammen, skrevet af forfatter Vinke Tinnesen Fogtmann, indtalt af forfatter Vinke Tinnesen Fogtmann. Underkastelse. Jeg vil kaste mig for dine fødder om nødvendigt. Tigger om din kærlighed, hvis du forlanger det. Få dig til at elske mig for hver en pris. Jeg vil bære din duft med stolthed. Spise af din hånd. Krybe. Kravle. Sige de rigtige ting. Slå knuder på mig selv for at passe ind i din verden. Jeg vil vikle min stemme om dig som blød silke. Fortæl mig blot, hvad jeg skal gøre for at komme i betragtning. Please. Du må ikke være tavs. Ikke ignorere. Bare els tilbage. Ikke gå. Nej, ikke gå væk. Væk. Væk fra mig. Bliv. Bliv for evigt. Spejlet. I spejlet ser jeg dig. Ser dig, som du står der, rank og slank. Næsten nøgen. Blikket er vaksomt og nysgerrigt på en og samme tid. Det lange hår kilder på ryggen, da jeg lader hovedet falde en smule bagover og bevæger det stille og roligt fra side til side. Jeg retter hovedet op igen og træder et skridt tættere på spejlet. At se sig selv i fuld figur er flertydigt. Transformationen er endnu ikke tilvejebragt. Skråsikkerheden smuldrer kort efter og erstattes af en nagende tvivl. Hvem er du? Hvisker jeg, og lægger forsigtigt min hånd på glassets glatte overflade. Dybest inde. Intet svar. Blonde-BH'en sidder en smule skæv på min brystkasse. Det retter jeg hurtigt og erfarent op på. De mange eftermiddage her har jeg ikke længere tal på. Dagene glider ind og ud af hinanden. Til tider er jeg euforisk, gestikulerende og snakkende. Andre gange tiger jeg og står bare og betragter hver en lille enkelt del af mig selv. I ingen af yderpunkterne finder jeg alle svarene. Det varme vokser, den efterfølgende afrivning af hår har efterladt min hud sensibel rød og øm. Det kropshårløse look ophidser mig til trods. Sample complete. Ready to continue?